Belli buono, io poi a te. Sie was bei Handball. Thank you.
For helvede den anden vej, Paps. Vis dig, BS! BS, der skal du falde lidt ned, så vi spiller dig. Kom her, han på! Og så på bagsiden. Jeps. Fint. Der er langt nær. Ja. Kom, Jordan. Ja, du er på. Ja. Så har vi sammen min chance. Hvornår har jeg det her været til? Hvornår er du færdig før jeg så? Kl. 6. Det var blevet færdig 7 i den daglige, så det dukker op. Hvor var det? Den ene af dem. Den anden havde så været ude på den anden bane. Det vidste jeg bare ikke. Så han kom et andet sted fra, hvor han skulle have til kl. 6. Man kan jo være to steder på en gang. Thank you.
Come!
var dejligt. Styrer du den, Alexander? Hvad er det for et hold? Eller hvad er det, vi skal gå ind under her? Og så er det den øverste. Det er Aalborg, hvor vi får inden. Ja. Og står ind nu. Okay. Skriver din mor til det også, når hun er her? Ja. Så står stadig og filmer derovre. Of course, baby. Den her er lidt mere i midten. Åh, nej tak. Okay. Nu vær med at slå de vinderbolde hver gang. Virkelig ikke tilfreds med træneren. Du er der fire røde i samme område. Skal vi sige halv, så skal vi afløse, for så tænker jeg. Halv fire, tænker jeg. Eller vi skal sige ud kvart i fem, men nu skal vi altså afløse, fordi vi skal blive ja. Så skulle jeg bare lidt så godt. Jeg bryder mig lige om, at man skal op på en sti. No, en af vores egne... Stop dig selv. Jeg
tror der ikke afslutter sætningen. Okay, jeg tager det i mig igen. Pigefodbold er mere voldeligt end drengefodbold. Nej, det er det altså ikke. Hun kan ikke rejse op selv. Det kan de. De gør det bare. Det kunne hun ikke. Så der er nok lidt forskel. Det er så meget mere aggressivt pigefodbold. De kan råbe lidt højere, men de kan køre. Hvem fører lige nu? Det gør de blå. Okay. Fik de mål? Ja, det gør de. Sådan. Det er bare lavet skævt i forhold til banen. Hvorfor er hende der ikke målmand? Det er nok fordi, at hun ikke gider. Hvad er der i sin? Det er den lækker. Ja, jo, hun har. Har hun? Ja. Jeg kan ikke se det. Det er svært at se. De er sådan lidt hudfarvede. Ish. Ish. Start til fodbold og få en bold i hovedet. Det er ikke fordi, jeg går mange der til. Hvad? Nej, jeg sagde, at jeg begyndte at træne. For at tabe det, eller for at lave muskler? Jeg har tilbudt dig, at jeg vil gerne tage med. Nej, du har tilbudt mig, om jeg vil. Okay, jeg står her bare stadig.
prøver lige at tjekke min mobil. Åh. Oh. Hej mor. Hej. Nå, hvad skal jeg bruge til? Hvad? Spændende. Jeg sidder faktisk lige nu og streamer, at fodbold kommer. Ja, det er
Nej, det er sådan, at alle kommer ind og spiller. Jamen, hun scorede lige mål. Ja. Han skiftede hende ud. Ja, ja, men alle lige skal nok komme ind og spille. Tjener på det. Det er ikke altid, sådan, det er. Det er godt, hvad han synes, det skal være sådan. Ja, knap så vildt, I bliver altså nødt til at falde lidt der. Marie! Diego, kom nu ned. Jeg kan huske med det der, da jeg var til håndboldturneringen også med skolen der. Mm. Så var der sådan en kamp, hvor jeg ikke skulle ud, så skulle jeg være ude hele den anden kamp, en anden kamp, hvor man bare sådan et. Det var fucking hårdt det var. Men jeg fik to mål. Så jeg er stolt. Nice. Jeg har været målmand i håndbold, det gør man ondt. Fordi de tog selvfølgelig ikke dem, der havde Adidas bukser på, lange bukser. Nej, det skulle være mig med shorts på, så jeg kunne få en bold. Rigtig hårdt. På låret. Ej, det var close. Fuck, jeg har dårlig net her. Jeg ved, hvad det er egentlig, at vi er oven. Vi er oven på en pedestal, tror jeg. Herovre. Ej! Det er der, hvor man jo oven på en af dem, der hvor de sidder inde. Der vil jeg kan. Rimelig hæftige spillere. Ja. Ej, det var close. Det er 100% den der dansker, der var spillet. Det spiller godt. Vi spiller mere sammen. Jeg kan ikke lide fodboldpiger. Okay. Fordi de tror, de er meget bedre end en selv. Til alting. Nej, det ved jeg nu ikke. Det, jeg kender en, der er sådan, og hun spiller fodbold. Nå, ja, men bare fordi du kender nogen, der er sådan, så det er chancen. Altså, der er mange, der er sådan. Og bare tænker, ja. Man kan jo godt styre det hele selv. Altså, det er jo ikke særlig svært. Nej. Så jeg forstår ikke, hvad der var flere, der skulle til. Ej, det var close. Kom her! Kom op! Kom op! Andrea, det er dig. Christine!
hvordan kan vi ligne en dansker? Jeg siger bare noget for at holde dig vågen. Ja, faktisk. Okay, der er indkast. Jeg tror, det var hjørnet, fordi så langt inden du ikke lavede. Tag med! Tag med! Tag med! Jeg ved ikke, hvad tingene er. Jeg tror, hvad er det? Indkast, det er, hvor du kaster bolden. Et indspark, det er, hvor du sparker bolden. Hjørnet sparker også, hvor du sparker. Jeg tror, morgenen er nødvendig. Fuck, du løber hurtigt. Det er helt sindssygt. Hende på vej, så løber hurtigt. Ja, det går virkelig. Det gør de. Altså, nogle af dem, de løber fucking hurtigt. Hvor man tænker, okay, what the fuck? What the fuck is going on here? Ikke særlig meget til. Jeg løber heller aldrig spurt. Jeg løber kun langt distance. De bliver nødt til at spurte efter bolden, jo. Ja. Men jeg tror ikke, der skal særlig meget til for at være bedre kondi. Nej, de spiller sgu da fucking lige ved deres liv. Altså, de har spillet i deres liv, tror jeg. Nogle af dem. Det kan man se. Der er forskel. Hvis vi går ind og spiller fodbold mod dem nu, 2-2, så tror jeg, vi taber dem rimelig ofte. Hvor langt er de inde i halvlejen? Det ved jeg ikke. Ah, okay. Vi har ikke ur på det. Mm. Det kan vi jo ikke, fordi... Det er godt taget, det der. Hvem scorer til dig? Hvem scorer han? Grøn er kommet godt med igen. Eller ikke grøn, wow. De spiller godt. Kom over! Kom an!
godt arbejde, det her. Bare tjene penge på det. Og sidde og kigge. Det er hyggeligt nok. Ja. Han stoppede ved indkast. Nå, ja, ja. Så det er, jo, det sker tit, det er skidt. Det sker tit, ved enten straf eller indkast. Nej, men det er for det meste, siger jeg. Fordi han kan se, okay. Du vil have det hårdt. Det var et godt mål. Det var sødt for deres målmand. Er det Aalborg nu? Ja, det var de blå. Jeg tror også, det er hendes tur til at hælde med sig. Flot skud. Han gik ned for at prøve at se, om han kunne score. Men så får de bolden. Og vores mål står helt frit, men det rammer stående. Men den vi spillede mod, de var faktisk rigtig gode. Det var halvdelen af dem gik til fodbold. Det var bare et uheldigt skud. Nej, men de havde spillet fodbold på højt plan. Ja, de var rigtig gode. Det var bare et uheldigt skud. Hvad sker? Thank you.
0. Så der er alligevel et stykke tid til. Men der er jo snakke øvelser dernede. Mål! Og det var igen blå, der scorede. Hun faldt over bolden. Så nej. Det var meget. 4 minutter, Jule! Ja, det må kraftedeme være kedeligt at være mål. Man bare stod der og glod, når bolden ikke kommer nu. Ja, jeg skal se, hvorfor at lave så meget. Det vil jeg gerne. Du kan sætte dig ned. Men det måtte hun jo ikke. Hun fik jo at vide, at hun skulle rejse sig. Men det er, når du kommer derop af. Nej, det er det hele tiden. Ja, han sagde, at bolden var der, hvor den cirka er nu. Og man tænker, det er jo blå, der har den. Hvorfor hun ikke bare blive der? Jeg ved ikke, om jeg havde det på banen til at starte med, eller om jeg
faktisk ikke før banens slutning. Det er som man spillede på holdet. Vil du ikke gøre det til start med, eller så slutte den? Til start med. Det ved jeg ikke. Det er svært til at have kamera, fordi det er sådan en halv side. Har du slukket spillet? Ja, jo tak.